Hej. I dag skal vi kigge på social arv og om hvordan unge selv kan bestemme deres egen fremtid og i hvor høj grad de kan det. Og i hvor høj grad alle har lige muligheder i det senmoderne samfund. Og for at kunne kigge på det, skal vi kigge på en ny teoretiker, som vi ikke har mødt før. Det er den her pæne lidt ældre franskmand, der hedder Pierre Bourdieu. Og så bagefter, så skal vi sammenligne ham med en, vi faktisk har mødt før, som hedder Anthony Giddens hernede. Godt. Hvis vi starter med Pierre Bourdieu. Han er en fransk sociolog, som har kigget rigtig meget på, hvordan systemerne er, og hvordan hvilke muligheder unge har, særligt sådan noget som ungdom i uddannelsessystemet. Og han er en af de sådan helt store teoretikere inden for samfundsfag, så det er en, det er meget vigtigt at have styr på. Godt. Og når Pierre Bourdieu, han mener sådan dybest set, at unges muligheder, de er dybt påvirket af de ressourcer, vi får op gennem opvæksten. Og det betyder simpelthen, at vi er meget påvirket af vores forældres muligheder her i livet. Vi påvirker deres uddannelsesniveau, af deres økonomi og deres sociale evner. Det påvirker også meget til at blive de personer, vi er. Så med andre ord, så hvis vi skal forbedre vores position, hvis vi for eksempel kommer fra underklassen, og vi gerne vil forbedre vores sociale position, så er vi meget påvirket af, hvordan vores forældre har været. Og han mener, at unges muligheder for succes er dybt afhængig af, hvor meget kapital de har. Og når han bruger ordet kapital, som vi kan se hernede, så er det sådan set, han deler dem sådan lidt op. Han mener ikke bare penge. Normalt vil kapital være penge, men det er ikke kun det, han mener. Han deler simpelthen ressourcer, altså hvor mange evner man har, hvor meget viden man har, hvor meget råmateriale man reelt har. Det deler han op i tre forskellige kategorier. Og han deler det ind i økonomisk kapital, social kapital og kulturel kapital. Og hvor meget kapital du har tilsammen udgør, hvor store chancer du har for at forbedre dit liv eller din position i livet. Og økonomisk kapital er sådan ret simpelt. Det handler om money, ikke? Om parter, om hvor stor din tegnebog er, ikke? Eller hvor stor din forældres tegnebog er. Så har du mange penge, så har du stor, høj økonomisk kapital, og har du og din familie ikke så mange penge, så har de lav økonomisk kapital. Godt. Så den er relativt nem at forstå. Det næste er sociale relationer. Social kapital, som handler om sociale relationer. Så det handler om det netværk, man har. Altså om ens familie og ens venner. Hvordan kan de hjælpe en? Kan de hjælpe en med at forbedre ens position? For eksempel i skolesystemet har man nogle svært ved matematik, har man så nogle gode venner, man kan gå til for at hjælpe en til at klare sig bedre i matematik, og så for at klare sig bedre igennem skolesystemet. Så på den måde, så handler social kapital om, hvor mange venner og familie man har, og hvor gode de er til at hjælpe en. Og så den sidste. Det er den svære, men det er faktisk måske, i hvert fald det danske samfund, også klart den vigtigste. Kulturel kapital. Det handler om, hvor kulturelt klog du er. Og det her tænker jeg ikke bare på, at du kan sidde og snakke om, hvad en opera er. Nej, det handler om, hvor meget viden har du, hvor meget uddannelsesbaggrund har du, hvor stort ordforråd har du, hvor god er du til at snakke et sprog, hvor god er du til at lære nye ting, og hvor god er du til at klare dig i sådan forskellige sociale arenaer. Du skal måske opføre dig på en måde, hvis du er i operaen, som vi snakkede om før, og en helt anden måde, hvis du går ud på gaden med dine venner. Så på den måde er der sådan lidt nogle forskelle her i livet, ikke? Og alle de her kapitalformer er man klart påvirket af ens forældres kapital, særligt som ung, ikke? Så har du, hvis vi sådan kigger her på økonomisk kapital, det handler om penge, har dine forældre venner, men er dine forældre ret højt uddannet, snakker de sådan relativt, har stort ordforråd, går de meget op i skolen og sådan nogle ting, så vil du have ret højt kulturel kapital, hvis de det, og så vil du have det nemmere at være klar dig i skolen, og så på den måde vil du ret hurtigt kunne forbedre din egen position i hvert fald, ikke? Og det der er med de her kapitalformer, det er at de her, man kan sådan veksle den ene til den anden.
Så har man meget økonomisk kapital, har man mange penge, for eksempel hvis man har svært i skolen, så kan man købe en tutor, som så kan hjælpe en med at, hvad hedder det, klare sig bedre i skolen. Har man mange penge, så kan man måske også deltage i mange sociale arrangementer, som gør, at man begynder at få nogle stærkere sociale relationer. Modsat set har du meget social kapital, har du rigtig mange gode venner, så kan du måske veksle dem til at få et arbejde, som kan hjælpe dem med at få mere økonomisk kapital, og de kan måske også lære dig nogle ting til, at du kan klare dig bedre på sådan en kulturel kapital. Og har du meget kulturel kapital, alle lærere gør det her, de bruger deres, sådan deres kulturelle kapital, altså deres uddannelse og deres viden, til at påvirke unge mennesker, og så får de økonomisk kapital til gengæld. Så på den måde kan man veksle hele tiden i kapitalerne. Så dem, der virkelig måske har problemer her i samfundet, det er dem, der har lav økonomisk kapital, lav social kapital og lav kulturel kapital. Godt. Derudover så bruger Bourdieu et begreb, der hedder habitus. Og det lyder som sådan et svært ord, og nogle gange svært at gennemskue. Hvad fanden mener han med det? Men det er den her habitus, som sådan bestemmer vores handlinger i hverdagen, vores måde at opføre os på, vores livsstil osv. Og den er en samling af de kapitaler, vi har heroppe, og af de erfaringer, vi har gjort os i løbet af livet. Og måske en god måde at huske det på, habiter betyder at bo, så habitus kan betyde det, der bor i os, eller det, vi har med os fra vores liv, ikke? Som så definerer den måde, vi opfører os på. Godt. Hvad kan man så bruge ham her Bourdieu til? Han siger altså, at vores muligheder i livet er meget påvirket af vores forældres position og af vores opvækst. Hvis vi så kigger, nu skifter jeg lige side her. Hvis vi kigger ind på noget, der hedder klassesamfundet.dk, hvor de sådan kigger lidt på forskellige klasser. Altså hvis I kan se hernede, der er underklassen, der er arbejderklassen, der er middelklassen, der er den højere middelklasse og overklassen. Og meget af det handler om, altså her har de relativt meget uddannelse. Jo længere du kommer op, måske mere, ikke? Og hernede er de så, det her det er så håndværkere og lignende. Og hernede det er dem, der står uden for arbejdsmarkedet. Og det, man så vil bruge Bourdieu til, det er, at han siger, at den position, du kommer fra, påvirker også dit resultat, eller man siger, de muligheder her i livet. Så i gennemsnit, så får børn fra underklassen, de vil få 5,1 i snit i dansk, og 4,6 i snit i dansk, hvad hedder det, i 9. klasse. Fordi de ligger lavere end de andre, kan I se, sådan relativt meget endda. Og det vil så være fordi, at de kommer fra hjem med lav kulturel kapital og lave ressourcer, ifølge Bourdieu. Så det er den måde, man kan bruge ham på. Man kan simpelthen se, at alt afhængig af, hvor meget kulturel kapital, særligt vi snakker kulturel kapital, når vi snakker skolevæsen, vil påvirke, hvordan de muligheder, man i gennemsnit har for at klare sig i de forskellige klasser. Godt. Så går vi lige tilbage. Så det Bourdieu, han siger simpelthen, at vi måske ikke er så frie, som vi tror, vi er. Vi er meget påvirket af den position, vi kommer fra, altså vores familiemønstre, selvom vi lever i et moderne samfund. Og så kommer vi ned til Giddens, som er uenig i den position, eller i den holdning. Vi har jo snakket om Giddens før, og Giddens snakker måske ikke direkte om mønsterbrydere, men han har den her beskrivelse af det senmoderne samfund, at det senmoderne samfund i høj grad giver frihed til den enkelte til at leve det liv, de gerne vil. Så det har jo lyder lidt anderledes end Bourdieu, hvor han siger, at vi er låst i nogle mønstre fra vores forældre. Så siger Giddens, at vi er frigjorte, at vi er frigjort fra vores forældres normer og værdier, altså den her aftraditionaliserings. Jeg har lige stavet det forkert, og jeg vil lige ændre lidt på. Så vi er ikke så bundet af at skulle gå i vores forældres fodspor. Vi er ikke så bundet af at skulle af vores forældre, som vi er tidligere. Og så er et kendetegn med senmoderne samfund også den her individualisering, som betyder, at vi selv skal skabe vores eget liv, og vi hele tiden skal reflektere over, hvad er det rigtige valg, og sådan her øget refleksivitet, som påvirker os, ikke? Så
så det vil han så sige, vi er frigjort, vi er ikke så bestemt af vores forældre. Derudover vil han så også kigge på opdragelse. Tidligere så blev man opdraget derhjemme i familien, hvor det var forældrene, der havde den primære socialisering, altså det var dem, der primært opdragede forældrene. I dag er de fleste børn i daginstitutioner allerede for en tidlig alder, så på den måde så påvirker pædagoger og andre også de unge og den den viden de får, den kulturelle kapital, hvis jeg kan bruge Bourdieus begreber til at kigge på det. Så alt i alt vil han sige, at social arv spiller en langt mindre rolle her i det senmoderne samfund, end det gjorde tidligere i det traditionelle samfund og i det moderne samfund. Jeg er sikker på, at han også godt vil vide, at alle måske ikke har helt lige muligheder, men han vil have fokus på, at alle er frigjorte, og alle, det er en alles kamp for sig selv, eller man skal sige. Hvor heroppe, hvor Bourdieu, han så simpelthen siger, nej, du har ikke frihed til at blive, hvem du er, særligt ikke, hvis du kommer fra underklassen for eksempel, fordi at din position i livet er meget påvirket af din forældres position. Godt. Jeg håber, I har fået lidt overblik over, hvordan mulighederne kan være påvirket af ens forældres position. Ifølge Bourdieu, og så hvordan Giddens egentlig siger, det går meget bedre, end det har gjort. Godt. Tak. Hej.